Halløj! Og fuck, velkommen! Potter, han har bare sat og bindet i flere uger på optag. Kan I høre på det? Åh, satan! Han er gal! Han er gal! Det er pis nu. Nu kører vi. Der er ikke så meget pis. Kig i den turtle. Kig i den fucking turtle. Jeg ved lige, jeg skal lige æde noget her. Slap dog af, den sure gimpe. Strip mine. Okay. Strip mine. Hvor lang tid skal den køre? 2000 år. 50 af dem, okay. Så kan vi enter, og så speed run. Vi gider ikke det der gravel, den skal køre 200 gange. Jamen, hvad vil det sige? Du jo en chest. Hvad vil det sige? Det vil sige, at den går her tilbage, når den... Ja, men alle de der med 50 og 20, hvad var det for noget? Det betyder, at den kører 20, altså den laver gange 20. Ja. Og så kører den 200 gange. Kæft, mand. Den laver den 200 gange, der er 20. Ja, okay, slap af. Vent. Nå, skal den vente? Yes. Torch? Yes. Right, this, hvad var det, du sagde? Blocks imellem? Var det 6 blocks imellem? Vi havde jo sat den i gang sidst, og der... Hvad er der? Hvad er der her? Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, der er 6 imellem. Okay, 6 så. Ingen gider sig af den der zombie der står og kigger på. Ja, jeg smadrer det svin. Fuck dig. Right, the amount of space between. Hvad var det, du sagde med det her? 6 for helvede. Nej, det var mellem torsene så for helvede. Ja. Nå, 3 mellem væggene. Tak. Should I go back to my starting position? Yes. Yes, my precious. Put coal in slot 16. We did that. Coal in 15 years. And press enter. Så kører den! Kører lille turtle. Men det var det, vi satte den jo i gang efter sidste episode. Så derfor så... Den stille. Ja, jamen den hygger bare lige. Den gokker lidt. Så derfor så er der jo en masse gange, som vi ikke udforskede. Mig og Potter, vi drønede rundt hernede i, det ved jeg ikke, en time. Efter sidste episode der. Så der er en masse, vi ikke har fået tjekket efter. Så der er nok nogle diamant over sidste her. Jeg har lige et stive hoved inde i mig. Åh, Molle! Vi er meget tæt på hinanden lige der. Jeg skal se hvad her. Jeg vil, I got that diamond! Oh my god, den har gjort det langt, mand. Åh, dem skal være de der over. Satan, den har gang i den der. Den har bare gang i den. Emeralds, Eller hvad er det? Det er det der uran-pis, eller quantum dust. Er det her forresten blevet opdateret, det der mod der? Det gør nu, at du kan linke server sammen. Nå. Det er forholdet imellem, det er sindssygt. Det er sgu da fucking vildt. Så begge server skal selvfølgelig bare have moddet på. Ja, ja. Men det er sgu da mega vildt. Det er mega nice. Altså, så behøver de ikke engang være hostet det samme sted, eller hvad? Spar jeg på lige ved det. What the fuck? Molle? Ja? Du var inde i mig. Ja, det var jeg. Du sagde jo ikke engang, at du elskede mig. Nej, det var hurtigt. Vi har fundet relativt meget diamant også, mig på en den time der. Jeg tror, at jeg har lagt halvandet stak op næsten. Ja, vi fik fucking meget. Og skal vi have det kul her, eller hvad? Ja, kul har vi nok rigeligt af. Jamen, kul kan du lægge til turtlen. Jamen, altså, få noget at slappe af. Men det der quarry behøver vi jo så ikke, kan man sige. Nej, når vi har den her til at køre, så er det da rimelig gik af. Men som jeg sagde sidst, så måske en fed nok mission alligevel. Ja, ja, det er nok rigtigt. Klart. Fordi at den quarry, den er ikke sådan avanceret lavet, men den er heller ikke sådan nem at lave. Det er rigtigt, jeg skulle gerne lære noget. For jeg elsker bare at lære ting. Jamen, jeg tror bare, det værste det hele er, at du allerede kan mere, end jeg kan, men fair nok. Nej. Hvad er du det for noget? Prøv at dem, der kan, de gør. Dem, der ikke kan, de underviser. Ja, det er rigtigt. Yeah. Det er derfor, Potter skal være lærer. Tillad mig at slå en hund lige latter. På plads. Sick. Jamen, det blev så også sagt om mig, jo. Der blev sagt til mig, gider du godt at drikke ginger under? Der havde jeg rødt på det tidspunkt. Der blev sagt mange ting om dig, blandt andet, gider du godt at holde din kæft, Potter? Var? Du er inde i mig! Han TP'er bare rundt, han er så fucking cheater! Admin abuse! Og seriøst, vi er hvad? 20 meter væk fra det fucking startpoint, hvor han TP'er til. De vil ikke vende tilbage. Hvad sker der her? Der er en mellemgang, Molle. Der er en mellemgang. Jeg har TP'et så meget, jeg ikke kan vende tilbage. For spasset. Hvad er det for noget lortelys, det her? Lortelys. Sådan her. Der er nogle trusser lige fuck op. Du skal ikke snakke om mine trusser. Det kan jeg godt sige dig. De er splinter nye, dufter af... Arh, de lugter af helvede til. For helvede. Whatever. Der er sådan en komiker, der har lavet sådan en liste of joy. For eksempel smagen af Pringles sour cream and onion, ikke? Og så siger han et eller andet med, at når kæresten går i hans undertøj,
fordi at det omvendte, det er jo fucking ulækkert, siger han så. Og så har han stået i halvanden time med dameundertøj på. Lol. Det er fucking at dedikere sig til, til en punchline, det er helt sikkert. Ja, så mener man sgu business med den punchline. Ja, det gør man. Det var fucking sjovt, og det er ikke noget, du forventer. Fordi han står bare og snakker, så trækker han bare de der trusser op af sådan kanten. What the fuck? Og guld, det her. Det er nice. Nå ja, guld, det er rent faktisk ikke vil bruge til noget. Det er rigtigt. Mm-hmm. Jeg er jo begyndt at spille rigtig meget den nyeste... Hey, der er diamant her, Minecraft. Guff? Har I en pickaxe? Har du ikke nogen pickaxe? Jo, men ikke som, der kan tage den, jo. Oh my god, report. Jo, iron! Jo, det kan jeg sgu da godt. Jeg render rundt med diamant pickaxe. Ja, okay. En deer pickaxe. Og en deer pickaxe. En deer hakke. Min pick er så hård, den er det lavet af deer. Lad være. Lad være. Og derfor kom du ikke med i Big Brother. Kan man være for plat til Big Brother? Ja. Yeah. Nej, det kan man ikke. Det, jo, det kunne du jo så. Hate on Potter, that's what we do. Yeah. Hashtag fuck dig, Potter. Lige præcis. I dagen efter videoen kom op, ikke om, var der en i min streamer sådan et, hashtag fuck dig, Potter. Og så var der min moderator bare sådan, time out. Og sådan et, rolig nu, det er fra en video af. Okay. Okay. Der har man så, at Potters moderator, så de ser ikke hans video. Nej, det er nemlig nogle konts. Nej, men Jonsen er en kont, altså. Ja, det er jo det, jeg altid har sagt. Wow, der er mange diamanter her. Hashtag fuck Jonsen. Ja, fuck dig, Jonathan. Han opdager det ikke alligevel. Nej, han... Du ser ikke engang vores video, din fag. Hov, forresten, der var en, der skrev til mig. Han var homoseksuel, og så skrev han til mig, Brian, jeg har hørt, at du tit siger bøsse, som om det er noget negativt og sådan noget. Kan du ikke prøve at sådan klargøre en gang, om du sådan, hvad du mener med det? Og så sagde jeg, at eneste grund til, at jeg siger bøsse som sådan negativt lavet ord, det er, fordi folk ikke kan lide at blive kaldt det. Altså, jeg er sgu ligeglad, men så altså... Så længe man ikke er til noget med børn, så er jeg sgu egentlig ligeglad med, hvad fanden man laver. Og så har han sådan lidt, om måske, altså, om det var noget, man sådan skulle overveje sådan at fortælle i en video måske. Så det er hermed gjort. I kan være til hvad som helst, jeg er fucking ligeglad. Bare I holder jer fra ungerne, så er det fint. Luk røven, dit bøsekæde. Og så for resten, så var der er faktisk, jeg har faktisk også en fan, som åbenbart er Jehovas vidne. Og nu har vi jo i den her serie et par gange kommenteret på Jehovas vidner med, at de banker på døren, og det er zombie og så videre. Ja, vi har selvfølgelig ikke noget problem med religion, folkens, for fanden. Må jeg lige komme med en fed anekdote? Kom med. Jonsen var på besøg ved mig til nytår, ikke om? Lige apropos. Og jeg har jo kastet min religion fra mig. Jeg er ateist, og jeg er ikke længere kristen. Det er common knowledge, ikke om? Ja. Jonsens mor er Jehovas vidne. Så Jonsen har jo så fortalt, at jeg har smidt religionen fra mig. Hvor hun så siger, at det er flot. Det er godt. Hvad? At kaste en falsk religion fra sig er bedre end ikke at tro. Og sådan, no, what? At kaste en falsk religion fra sig er bedre end at tro på Jehovas vidne. Så hun mener simpelthen, at kristendommen er en falsk tro, og derfor er det godt, jeg kaster den fra mig. Og så må jeg jo lære at være Jehovas vidne senere. Wow! What the fuck? Luk der røven, spasserkælling. Ej, sorry, men altså. What the fuck? Nå, ja. Så har vi haft det. Vi har været inde over noget Jehovas vidne, vi har været inde over noget med bøsser. Jeg synes, vi rammer det hele i dag. Det er altså, lesbisk er også okay. Ja, ja, klart. Så længe de optager det også. Så længe de er lækre, så er det fint. Ja, alle mine ekskærester, mand. Hvis I er mig utro med piger, så lige meget bare I optager det. Okay. Du har ikke haft så mange kærester, eller hvad? Nej, de er alle sammen lesbiske nu. Må du være? Ej, true story, ikke? Men altså... Nå, undskyld. Ja. Faktisk, så har jeg haft... Jeg tror, jeg har haft to eller tre kærester, som endte med at blive... Hvad fanden? Som endte med at blive lesbiske. Og jeg kan ikke sådan helt finde ud af, om det måske var mig, der gjorde den forkert. Men så var der så en af mine venner, der sagde til mig, Brian, det er jo faktisk, fordi du gør noget rigtigt. Det er jo fordi, du har en tunge som chefhund. Så bliver det helt vildt med den slags, der så bliver... altså det... Du var for meget mand for dem, Brian. Men hallo, det var sgu da en fed pep talk. Jeg kan godt lide den. Jeg synes, det var pænt, der er sød fyr. Også lækker, altså. Man har også Jehovas vidne, så det gør jeg. Min frisør er jo homoseksuel. Men så var så lækkert hår. Okay, jeg er faret vildt, gutter. Det er også svært at finde ud. I historierne, eller i minen for helvede. Det er også din historie. Du kommer med fandme så mange historier på en aften. Jeg ved det. Potters historie-team. Ja. Hey, der var Potter, der.
Nu har vi jo ikke snakket sammen siden du fik du ikke har fået net, jo. Det er rigtigt. Det er jo et par år siden. Så kan vi jo ikke bruges. Nej, nej. Og se mig, jeg har ikke noget internet, så kan jeg ikke snakke med nogen som helst. Jeg har aldrig set så mange Elvis Presley-film, som det er, jeg ikke har net. Nej, du har fået tv og alt muligt lækkert. Ja, fuck, man. Det er, jeg har ikke set tv i 2 år, man. Det er jeg heller ikke rigtigt. Du ved, vi havde sådan et bestyrelsesmøde på kollegiet, hvor vi skulle bestemme, om vi skulle have den store pakke eller den lille pakke fra UC. Vi har lige pt. Den lille pakke i gang. Jeg stemte imod den. Vi har den store pakke, sorry. Jeg stemte imod den store pakke, da jeg sad til mødet. Så flyttede jeg over til Christian, som har fjernsyn. Og sådan set, nu er jeg faktisk glad for, at det kom igennem, fordi nu ser jeg fucking meget fjernsyn. Og BBC. Oh. Jeg ser ikke en skid fjernsyn overhovedet. BBC, I love you. Jeg så lige Swansea i Bank Manchester United. Det var fandme fedt. Den oplevelse havde jeg sgu ikke været foruden der. Jeg så, det siger mig ingenting overhovedet. Jeg så, nej, det er også det, der var meningen. Det der andet land. Hvem var det, vi langt i Norge? Det der andet land. Jeg har ingen anelse. Jeg griner bare, fordi jeg synes, Danmark, det var sjovt. Banket Norge. Brian, det, altså, jeg ser heller ikke håndbold. Jeg så kun resultatet. Det var sådan noget 32-23 eller sådan noget. Men håndbold, er det ikke bare sådan en slags forspil for lesbiske pornofilm? Jo. Lesbiske er aldrig lækker. Hej, Brian. Hej, hvad så? Hvad så? Nej, det er jo ikke diamant. Hvorfor skal det ligne diamant så meget? Jeg er pisse træt af, at jeg ikke kan finde ud herfra. Seriøst, der er en Molle, der er en mellemgang. Prøv at komme. Jamen, hvor fanden er det? Der er en fucking rundt mellemgang lige der, mand. I vildskab. Og så bare derop. Ja, bare løbe, løbe, løbe. Løbe, løbe. Løbe, løbe, løbe. Løbe, løbe. Løbe, løbe, løbe. To sjæle, en hjerne. Har vi andre vi kan bash på? Jeg er lidt nervøs. Ja, han kommer hjem i dag. Jeg er lidt nervøs for lige præcis at begynde på et racistisk emne, fordi det er ikke sikkert, at folk lige vil forstå humoren i det. Okay, vi har en ven, som er bartender, som så har scoret en anden bartender, og hun er en meget, meget normal, stille pige. Det er hun ikke, da hun scorede Kenneth. Og Kenneth er inder, eller han er fra Sri Lanka, så han er sådan lidt mørk i huden, ikke? Og han laver selv jokes, så alle jokes, der nu kommer, det er lavet ham næsten. Vi lavede alle filmtitler om til at ramme de to, fordi de havde altså hooket op. Så det er sådan noget, kender det stenen, eller sværd i piger, eller mission kender det, eller jungledyret kender det. Det var den sjoveste, fordi han er Sri Lankaner. Okay. Ja. Ja. Ja, det var sgu sjovt, det der. Hold da kæft. Det var faktisk så sjovt, jeg glemte at grine. Ja, han kommer så hjem her kl. 10. Og så welcome to Sofia, eller hvad? Det var sjovt. Nej, vi håber lidt, at han også forstår jokes, det vi har lavet på ham. Vi sad i halvanden time til nytår og bare sad og skraldgrinede af jokes og kender det. Men han har ikke... Stakkels dreng. Han har bare været hjemme og skære i sig selv lige siden. Oh my god. Report. Report right. Undskyld, player. Rapport, Israel. Rapport. Er vi ikke nået til det der 15 minutter, der? Jo, jeg har 3 minutter her. Nå, okay, lækker. Jamen, det er Molly the Time Man. Åh, jamen, tiden er jo ikke på net, kan man sige. Hvad? Tiden har jo ikke noget med nettet at gøre. Nej, det er rigtigt. No. Der var Potter faktisk lidt sjovt, der. Det vil jeg gerne lige, måske vi skal lave et hashtag. Potter lavede en funny. Potter lavede en funny. Funny Potter. Det lyder sådan dårligt i pornofilm. Ja. Potter lavede en funny 2. Lotte tog på rideskole. Nej. Jeg tror faktisk, det er en decideret pornofilm. Det skal ikke undre mig, du vidste det. Jesse Rogers, hun spiller WoW nu. LOL hedder det, sorry. Ja, det ved jeg godt. Ja, ja. Hun er elendig til det. Men ja, altså, som så mange andre af de der kvindelige streamere der, så viser hun jo bare, du ved, bare udskæringen er dybt nok, så får man masser af views. Okay. Jeg har lidt overvejet, om ikke... Hun er bedre til at suge minden, så er det vel fint. Om måske det er bare mine bryster, der er for små, der gør, at jeg ikke er sådan verdensskilt. Det er fordi, de er behåret. Er det på grund af håret? Ja. Det kan sgu godt være, du har ret med det. Det er det. Så Linda Kester vil heller ikke få noget ud af det. Jeg ved ikke, hvor bedre hun sin, eller? Det ved jeg ikke. Det kan jeg spørge min frisør om, når han kommer den næste gang. Jeg kan det. Åh, ja. Undskyld, frisørbasse. Ved du, om Linse, hun beder sine patter? Så, det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke, om Ronny Garner gør det. Det er den samme person. Linse og Ronny Garner, det er simpelthen den samme person. Er det, du siger? Ja. Og så derfor, de har så meget samarbejde, så kan jeg sgu da bedre forstå det. Det er også nemmere. Ja, det er ligesom Mattes. Så skal man ikke aftale, hvornår man skal lave ting. Så skal man bare stå op. Ja. Ja, hvad har jeg lyst til i dag? Jo, nu skal du høre. Fuck sig. Så kan de jo lave Robinson med kun én person. Ja, fuck, det kunne være sjovt. Bare det, er så, person, det er sådan en joke, jeg hugget fra. Hvad snakker du om? Ja. Credit due, hvor credit er. Det skal man nemlig. Oh my god, så smider jeg min pickaxe. What the fuck?
Nå, tiden er ved at være gået, gutter. Siger du bare altid, Molle? Det er bare mig, der har styr på det der. Du er... Eller også er det fordi, jeg ikke gider optage mere. Jeg ved ikke. Det kan godt være, vi er også klamme, så jeg kan sgu ikke godt forstå det. Sådan jeg sidder og tæller ned. Åh, 15 minutter. Kan vi ikke snart blive færdige, så slipper vi de to røvhuller. Jeg gider ikke høre på. Hør diamant, drenge! Igen nu. Det siger du fandme altid, Brian. Jamen, det er fordi, jeg er den vildeste Diamond Hunter. Hunter. Nej, det er Peter, Hunter. Jeg spiller Hunter, ja. Jeg begynder at spille Hunter. Han har to af dem. Hvad fanden, Molle? Hvad fanden, Molle? Hvad fanden er en hunter for noget? Molle ser min video, hvad fanden? Han kan da huske tallene på min hunter. Det gør han bare. Hvad er det for noget, hunter? Jeg har tre, Molle. Jeg har den, jeg spiller på også. Hvad er det for noget, en hunter? Hvad snakker jeg om? For helvede, det er World of Warcraft, mand! Oh my god, fuck det bøsse spil. Det er ligesom en Ashe. Hvis man skal snakke ligesom Brian, forstår du, så er det en Ashe, Brian. Nå, okay, super. Så forstår du, okay, jeg ja, ja, er det, ja, lækker. Er det ikke en spilkast i hvert fald? Det er ikke en næse. Tusind tak, fordi I ser med. Og tusind tak, folkens. Hej, hej.